Vi prøver alle forlystelserne i Piratland i dag. Vi starter med en tur i Skatteøen. Den er altid meget sjov med det kæmpe plask til sidst. Så er det tid til at blive rigtig våd, og det bliver man i piratfisken. Så tager vi en tur med sablen, en af Djurs Sommerlands sjoveste forlystelser. Du kan slet ikke se en burrito herfra, så høj er den. Hej, Lukas. Nu falder I ned igen. Det var lidt vildere, end du husker, var det ikke, Lukas? Den her. Jeg håber, den er bundet. Vi snupper lige en sejltur med det skøre kompas. Legepladsen, der er udformet som et sunket skib. Nu er det vist tid til at blive rundtosset. Søvlen er klar. Så hold fast derhjemme.
Nu er vi kommet til den fedeste rutsjebane i hele Djurs Sommerland, nemlig Piraten. Så fik vi prøvet det hele her i Piratland. Skriv i kommentarfeltet, hvilket temaland i Djurs Sommerland vi skal prøve næste gang. Og husk, hvis du kan lide de ting vi laver, er du meget velkommen til at støtte vores kanal. Mange tak for at du ser vores indhold.